Min forskning den peger på ting, vi kan gøre i forhold til at mindske de negative effekter af klimakrisen. Den peger på løsninger i forhold til at sikre vores biodiversitet, både i Danmark og globalt. Vores feltarbejde i Argentina det handler om at belyse effekterne af rewilding i et stort naturligt system. Rewilding kan man definere som naturgenopretning baseret på naturlige processer. Det vi studerer dernede, det er effekterne på biodiversitet, på vegetationen. I en kontekst af, der faktisk også bor ganske mange mennesker i området, hvordan får man det til at gå op? Det, der er sket den her sommer med kæmpe skovbrænde, enorm hede mange steder og udtørring, det er jo fremtiden. Så hvis klimaet får lov til at udvikle sig, som det har gjort over de sidste årtier, bare fremadrettet, så bliver det en stor katastrofe, som vil ødelægge vores samfund. Selv med de klimamål, der ligger nu, så vil et par milliarder mennesker blive udsat for ekstrem varme i løbet af de næste 50-80 år. Så det viser, at det er enormt vigtigt at gøre det bedre. Det vigtigste, man kunne gøre på verdensplan i forhold til at bevare og genetablere biodiversiteten, det ville være at allokere meget betydelige arealer til natur. Og her snakker vi i omegnen 50% af arealet på land og til vands for den sags skyld. Min forskning gør mig faktisk positiv, både fordi jeg selvfølgelig er nysgerrighedsdrevet, det er bare spændende, men jeg kan også se løsninger, så det gør mig optimistisk.